Vi har fulgt de små blå skilte, der angiver Nordsøstien igennem Birkeskoven, har Torgild, og er nu kommet til Haslevgård Å. Men den ser jo ikke særlig naturlig ud. Jamen, den er heller ikke spor naturlig. Det er en nærmest en kanal. Åen, den er løber ikke i sit oprindelige leje. Den er flere omgang flyttet, og sidste gang i 1954, der blev den lagt tæt hen under mosen. Hvorfor har man rettet den ud? Hvorfor har den det her kanaludseende? Ja, det hænger sammen med de marker, som vi nu kan se her på den anden side af mosen der. Her ligger noget jord, som skulle gøres dyrkbar. Så har man altså været nødt til at dræne og grøfte og sætte pumpstationer op og så videre. Og så har man så har lagt åen helt herover i kanten, ja, for at få nogle store arver ud af det. Og det kunne jo godt få en betydning for dels landbrugsarealerne. Det er jo klart, at de bliver så tørre, at man kan dyrke dem. Men hvad betydning har det for mosen? Ja, for landbruget er det en positiv effekt, men altså for mosen der er det bestemt negativt, fordi den her dybe kanal, som det virkelig er, den er med til at trække en masse vand ud af kanten af mosen. Man kan virkelig spore det en 300-400 meter ind på mosen. Og det vil sige, at den har ikke den der tilstand, altså den våde tilstand, den helst skulle være i. Det betyder, at den dør, og samtidig så sker der en indvandring af birketræer, der kan vokse, hvor den mosen er mere tør. Ikke langt fra her, hvor vi står, der kunne vi se, eller der er hegnet ind til Tofteskoven. Ja. Og der kan man se birketræerne et langt stykke ind, ja, og så kan man se, at ja, de ophører med at være derinde. Ja, ja, så når vi kommer. Men vi skal altså temmelig langt ind for, at vi kommer fri af den der kedelige effekt, som åen har. Ja, og man må sige, at hvis man vil have drænet, hvis man vil have afvandet, så ligger åen faktisk det helt rigtige sted nu, fordi den ligger lige i det, du kalder lakszonen. Ja. Lakszonen, det var jo den. Det hører oprindeligt med til en rigtig høj mose. Der er der en såkaldt lakszone. Ved kanten er det et område, hvor hvad skal vi sige, det næringsfattige vand fra mosen mødes med det næringsrige vand ude fra omgivelserne. Og der var på helt naturligvis træer, elletræer og forskellige andre sumpplanter. Sådan skulle det være, men den lakszone, den er for længst udlagt. Ja. Torgild, vi skal videre og ud over landbrugsjorden og ud af Aalborg Kommune, og så går vi nemlig over i Rebild Kommune, men vi laver lige en lille afstikker for at se den pragtfulde udsigt deroppe ved Smidige Bakker. Det var en god idé.